Og det gør jordemoderen, og det gør jeg også. Så er hovedet født. Og så tager hun det dybe indånding og presser af navlesnoren. Nu prøver jeg at presse en gang. Lige da barnet kommer ud, ser jeg, at den har navlesnoren to gange rundt om halsen. Uha, den har navlesnoren. Ja, ja, men det vidste vi godt. Nej, nej, det vidste vi godt. Skal noget ved det? Nej, overhovedet ikke. Okay, den er så fint. Sådan. Jeg behøver ikke have den op til mig. Jo, jo. Det skal du så lige kan sige hej til mor. Hvad er det så en pige? Nej, det vil da ikke lige se. Så er det fint. Over med hende, så hun har klaret. Hvad siger børnene lige, hvis vi skal over? Det tror jeg, vi skal nå. Nu er der ikke position, ikke? Ja, se. Er du okay, ikke også? Jo, det er Faktisk så tænker jeg, da han kommer ud, at det er fantastisk, at han ikke har reageret mere, for han har faktisk navlesnoren to gange rundt om halsen. Og det kan være farligt, fordi navlesnoren kan stramme til, og det vil vi jo have kunne se på hjertelydskurven. Men det gør den først lige det, han kommer ud, og der kan vi jo vikle ham ud af den. Åh, skøn, ja. Ja, ja. Åh, skal det. Så. Videre på børneafdelingen. På akutmodtagelsen på Holbæk Sygehus har en mand skåret sig selv i hånden med en vinkelsliber, da han arbejdede. Sygeplejerske Signe arbejder på at få lukket såret, der er så dybt, at senen i hånden er blottet. Prøver du at lægge stille med hånden? Det her, det er ikke for børn. Er du okay? Jeg kan ikke se det. Så længe du ikke kan se det, så er det fint nok, eller hvad? Ja. Ikke ligesom hos andre, der synes, det er lidt interessant. Når jeg ser ned i det her sår, så er det som at slå op i et anatomisk atlas. Det er så tydeligt at se senen til patientens lange finger, der er fuldstændig blottet i et ret stort stykke. Og lige så snart han bevæger fingeren, så kan man tydeligt se, at senen bevæger sig ned i såret. Men at den er fuldstændig intakt. Vi ser, hvad vi kan gøre. Ja. I og med, at senen er blottet, er det vigtigt, at man får lukket ordentligt omkring det. Og det er ikke nok i den her situation, at man kun syr i huden, som man normalt gør på et sår. Men at man faktisk også får syet i de dybere liggende lag. Er du god til det? Kommer der til at se Ja. Så kommer den store test, og så skal jeg finde ud af, om jeg kommer til at sy senen fast. Det ser meget pænt ud. Korsstenen siden, før jeg begyndte i skolen. Du var god til håndarbejde. Og så ikke noget værkstadsarbejde i dag. Nej. Nu har jeg sagt det. Ja, ja. Jamen Jan, han er jo sådan en skadestuepatient, som man synes er fantastisk at hjælpe. Fordi at han tager det i stiv arm, og egentlig er taknemmelig for, hvad det er, vi gør, og han ikke er piver på nogen måde. Det er en god dag, når man har sådan en patient som ham. Så må jeg godt. Nu må du gerne til hjem. Tak skal du have. Bare så lidt. I København er en mand faldet om på gaden med hjertestop. Akutlæge Susanne og kolleger kæmper for at genoplive ham, men det ser ikke godt ud. Han har lidt rytme selv, men det er ikke tilstrækkeligt. På trods af, at han bliver masseret og får ilt, så bliver han jo ved at have den her meget kraftige blåfarvning af ansigtet. Og det er det, som har gjort, at jeg i starten tænkte, at han kunne have en blodprop i lungekredsløbet. Og det er jeg også, bliver jeg også ved at tænke lidt på. Min mappe, har du taget den også? Den ja, lå op. Det er godt. Sådan en situation som hjertestop, som er en virkelig akut opstået hændelse, og hvor vi skal agere her og nu, er egentlig utroligt tilfredsstillende. Det er jo ikke, fordi jeg ønsker, at folk skal gå rundt og få hjertestop, for at jeg kan more mig. Men når vi er i gang, så føler jeg faktisk, at vi gør det bedste, vi kan, og at vi også er gode til det. Skød ikke anbefalet. Start hjertemassage. Hej.
Hej, det er Susanne. Jeg kommer ind med en patient til jer. Han er stødt en gang, og så slog han over til en pulsløs elektrisk aktivitet. Vi kører jo ind med udrykning, og jeg foretrækker faktisk, at vi kan sidde på vores pladser og være fastspændt, fordi det er ikke uden risiko. Men her har vi ikke rigtig noget valg, så det er vigtigt, at den, der kører bilen, ikke drejer kraftigt om hjørnet og sådan noget, fordi så tumler vi jo rundt. Mere glidende kører. Ja, prøv. Og så afstand, jeg kører. Altså, jeg tror, der er en eller anden, der har sagt smelt, siden han falder på den måde. Ikke? Den transporttid, vi har ind til Rigshospitalet, er i virkeligheden ikke særlig lang. Men det føles rigtig langt, i og med, at vi står to mennesker og skiftes til at give hjertemassage og arbejder hårdt for at give den her mand en chance. Efterfølgende kontakter jeg min kollega og får at vide, at man måtte opgive. Så han afgik jo ved døden. Det er jo altid trist, at det ikke lykkes at genopleve. Og specielt her i en situation, hvor det er bevidnet, at manden falder om, og der er nogen, der går i gang med det samme. Det er jo det optimale udgangspunkt, vi har. Men samtidig så er det jo også en erkendelse af, at nogle gange så sker der ting i vores krop, som er uoprettelige, og hvor vi ikke kan stille noget op. Desværre så var skaderne så omfattende, at han ikke kunne overleve. I Odense har fødselslæge Lise Lotte lige taget imod en lille baby, født over 2 måneder for tidligt. Barnet kommer ned i en pose for at holde varmen, så den ikke bliver afkølet. For det gør sådan en våd baby meget hurtigt. Og en våd baby, der er født for tidligt, afkøles rigtig hurtigt. Kom igen. Så, værsgo. Hada. Ej, hvor er jeg glad for, at han er kommet ned. Han trækker selv vejret, ikke også? Men jeg låner lige min mand. Vi har styrbånd. Hej. Det var dejligt at være med til. Jeg er oppe et par dage efter fødslen for at besøge Mette og hendes mand. Og på børneafdelingen, hvor deres dreng er indlagt. Jeg er ikke god til at lide om det der. Det går lige i hjertet, det kan jeg mærke. Han er større, end jeg egentlig havde regnet med. Og han klarer sig forbavsende godt. Er du okay med det? Du ser sådan lidt bleg ud. Skal lige... Det er jo også bare helt ny. Ja. Det er jo sådan set første gang, du får et barn. Der er ingen tegn på, at der er infektion, og han har det rigtig fint. Det er jo enormt rørende at være med til sådan en fødsel. Der er nogle forløb, jeg husker, og deres forløb er et forløb, jeg kommer til at huske. Fordi det er et fantastisk par. Vi har da alle sammen været rigtig bekymrede for, om hun fødte for tidligt, og om hun overhovedet fik et barn med hjem.